I det her projekt, der skal jeg bruge en lidt mere kompliceret billede, så jeg har tegnet det på forhånd i et tegneprogram. Jeg går derfor over i Convertio for at konvertere det om. Jeg finder billedet. Det er en sommerfugl. Det hedder sommerfugl. Og så skal jeg lige huske at vælge, hvilken filtype det skal være. Det skal være en SVG-fil, når vi skal bruge det i Tinkercad. Så konverterer vi. Og så bagefter, når det er færdigt, så downloader vi det. Det smarte ved det her, det er, at så kan vi lave billedet andre steder. Vi importerer filen her igen. Sommerfuglen. Vi skal lige gøre den lidt mindre, cirka 500 x 500, det der er plads til. Tager lige lidt tid, når det er sådan en kompliceret fil her, i forhold til den simple Batman-maske, vi brugte i vores slap-on-eksempel for eksempel. Og så er vi lige nødt til at zoome ud, så vi kan se den, og så gør vi den meget, meget mindre. Fordi at det skal være sådan en hårholder, så er den nødt til at være lidt større end vores slap-ons. Den er cirka 130 cm bred her. Og vi er også nødt til at gøre den en del tyndere. Vores slap-onsene er 0,6 mm, så gør vi den her 2 mm. Så tyndere end det den var, men tykkere end slap-onsene. Så giver vi den et navn, sommerfugl, så at vi kan genkende den. Sommerfugl hår. Så eksporterer vi den som STL-fil. Og så åbner vi den i det slicer-program, vi bruger. I mit tilfælde har jeg en Creality printer, så jeg åbner den med Creality slicer-programmet. Så slicer vi den. Går relativt hurtigt. Og så gemmer vi den. Jeg fjerner bare det forreste af navnet. Sommerfugl hår. Og så burde jeg nok kunne finde den igen. Så tager jeg den over til printeren. Printer den ud. Og her er den. Vi vil gerne have den bøjet lidt, så vi putter den ind i bagpapir. Og så varmer vi den op med vores strygejern. Pas på med ikke at bruge alt for meget varme. Det er flere fordele, at vi varmer den op med strygejern. Først og fremmest så fjerner det en del af ujævnhederne i den, men det gør også, som I kan se her, at vi nu kan bøje den, efter at vi har printet den ud. På den måde, så kan man få lidt mere 3D-fornemmelse, selv i flade 3D-print. Og her putter vi en hårpind igennem, og så har vi lavet vores hårholder.